Hej venner. I dag skal jeg fortælle jer om journalistik. Journalistik er nyheder og sande historier om virkeligheden. Journalister skriver historier på nettet, i en avis eller optager til radio og tv. Og nu skal I høre, hvorfor det er vigtigt, at der findes journalister i hele verden. Vi skal ud og rejse til en ørken i Tunesien. Ikke Sahara-ørkenen, men en nyhedsørken. Men hvad er en nyhedsørken? Det er ikke helt, som du måske tror. En nyhedsørken er ikke en ørken fyldt med nyheder. Tværtimod. En nyhedsørken er et sted, hvor der næsten ingen nyheder er. Hvor der er tomt og stille som i en ørken. Nyhedsørkener findes også steder, hvor der bor mange mennesker. Og hvor der sker en masse ting hele tiden. Og der er masser af problemer, som journalisterne burde fortælle om. Men hvis der ikke er nogen journalister i området, så hører beboerne i nyhedsørken ikke om de problemer, der er. Der findes også nyhedsørkener steder, hvor der faktisk er journalister. Det er bare ikke altid, at dem, der bestemmer, giver journalisterne lov til at fortælle de sande historier om virkeligheden. Og hvis journalisterne ikke får lov til at fortælle om, hvad der sker, så siger man, at de får mundkurv på. Men hvad er en mundkurv? En mundkurv er ligesom det, man giver en hund, som man gerne vil forhindre i at bide eller gø. Lad os lige rejse ud i verden igen. Se nu journalisten her. Hun vil lave en nyhed om alt det affald, der ligger på gaden. Og hun vil spørge borgmesteren, hvad han vil gøre for at få det fjernet. Borgmesteren her bestemmer en masse. Han bestemmer faktisk så meget, at han kan give journalisten mundkur på. Når journalisten ikke får lov til at fortælle nyheder om skraldet, der forurener byen, så bliver byen til nyhedsørken. Og så kan borgmesteren slippe afsted med ikke at gøre noget ved problemerne. Det er vigtigt, at journalisterne findes og får lov til at fortælle sande historier, så folk kender til problemerne og kan kræve, at de bliver løst.